Men smag af det ægte Italien fra Casa Buitoni i Toscana. Nu kommer Jim Carrey fra The Mask. Og Jeff Daniels i årets dummeste film. Oh, look, Frost. Du griner lige til du holder op. En film, du bliver klogere og smukkere af. Goodbye, my love. Sej. Nej. Dum og dummere i biograferne 19. maj. Nu kommer Gillette med en helt ny form for deodorant til mænd. Den første Gillette-deodorant, Gillette Series Gel. Den er ren og klar, og fordi det er en gelé, trænger den let igennem til hudens overflade og sikrer en effektiv beskyttelse, som holder dig frisk hele dagen. Gillette Series Gel Deodorant med en kølig og forfriskende duft. En af de nye spændende deodoranter, som indgår i Gillettes herreserie. Beskyttelse, der virker med en friskhed, der mærkes. Desværre ikke alle kondomer testet af FSU. Stol på os. Spil op. Spil smart. Spil basket på din telefon. Spil Sprite og bag the game. Og score en af de 1.000 præmier hver uge. Score! Se på Sprite-etiketterne. Obey your thirst. Succesen fortsætter. Tyve hits på Dansktoppen nummer 2. Vi holder fest. Kom med til party her. 20 nye hits på Dansktoppen på en CD og kassette. Nu skal jeg have noget mad. Hvordan kan du overhovedet tænke på mad nu? Ja, din krop, og din krop siger mad nu. Hvad er du spiser? Jeg tror du var ligeglad. Hvad er du spiser? Det er noget helt nyt. Fromage frais hedder det. Fromage, hvad for noget? Fromage frais. Det er fransk yoghurtmus fra Danone. Danone? Jeg tror forresten godt, jeg kan tage en lille pause. Fromage frais. Et lækkert mælkeprodukt, når du er sulten i utide. Prøv den nye med hele skovbær. Når ukrudtet mylder frem, så brug Roundup spray. Med sikker virkning. Sprøj direkte på bladene, så trænger Roundup ind i planten og ned i rødderne. Ukrudtet visner. Pist væk! Roundup spray med sikker virkning. The sun touched us. We felt like flowers in a field. And for a moment, we found heaven. Sunflowers from Elizabeth Arden. På Storebælt sejler DSB direkte fra motorvej til motorvej. Vi sejler fra Fyn klokken hel og klokken halv, og fra Sjælland kvart i og kvart over. DSB Halsskov Knuds Hoved over Storebælt hver halve time. Tag et gammelt napoleansk fort i Atlanterhavet. Tag Thomas Myggen og Camilla Sachs Bostrup, og du har ingredienserne til et af de mest spændende TV-programmer nogensinde. Et hold på 5 personer skal igennem alle mulige og umulige strabasser for at nå guldskatten i Tigergården. Gensyn med fangerne på fortet, torsdag 19.30.